Vi skal passe på vores natur, og det gælder os alle. Når vi ser skrald, så skal vi samle det op. Det gælder om at holde naturen ren. Når vi har mulighed for at plante skov, skal vi gøre det. Vi skal bevare Allerød Grønt. Stem på din borgmester, Jørgen Johansen, den 21. november.